Og herefter er det blevet tid til, at enkekejserinde Dagmars tip-oldebarn, Paul Kulikowski, holder sin tale. Deres Majestæt, Deres Kongelige Højhed, Deres Excellencer, ærede gæster, min kære familie. Mit navn er Paul Kulikowski. Jeg er tip-oldebarn af kejserinde Maria Federovna, i Danmark bedre kendt som kejserinde Dagmar. Det er med stor glæde og stolthed, jeg står her i dag, hvor vi er samlet til begyndelsen på en begravelse, der egentlig skulle have fundet sted for 78 år siden i Rusland. Men udviklingen i verden dengang ville det anderledes, at det nu endelig kan lade sig gøre, og at begivenheden ikke bliver mindre værdig, end den ville have været de mange år tidligere, glæder os alle. Jeg er stolt over at være blandt kejserinde Dagmars efterkommere. Hun var en utrolig, fantastisk og spændende kvinde. Hun oplevede opture og nedture af en karakter, der var større end hos mange andre mennesker. Man må beundre hendes mod og pligtfølelse, da hun som 19-årig rejste til et fremmed land for at blive gift med en mand, hun knap nok kendte. Det blev til 28 års lykkeligt ægteskab, hvori de fik 6 børn. Nikolaj, Alexander, George, Senja, Michael og Olga, som er min oldemor. Det var kejserinde Dagmar, der stod for opdragelsen, mens kejser Alexander mere var den, der legede med børnene. Desværre døde kejser Alexander allerede i 1894, kun 49 år gammel. Vi står ved begyndelsen på enden. Kejserinde Dagmar indleder nu sin sidste rejse, tilbage til det land, hun elskede så højt. En store ønske var at komme til at hvile ved sin mands side, når tiden var inde. Det er dette ønske, der nu bliver opfyldt. Æret være hendes minde, må hun hvile i fred. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Her er altså den officielle del af gudstjenesten forbi. Vi vil nu se æresgarden, de 10 soldater, der skal følge kejserindens kiste hele vejen til Rusland, kom ind nu for at bære kisten ud. Det er altså de her 10 mand, der nu skal bære kejserinden ud af Roskilde Domkirke, hvor hun har hvilet i 78 år, og sørge for, at hun kommer hele vejen trygt tilbage til Sankt Petersborg, til Peter og Paul-katedralen, hvor hun skal stedes til hvile ved siden af sin mand, Alexander den 3. Og nu løfter gardisterne så den omkring 180 kilo tunge kiste op på skuldrene. Organist Christian Olesen spiller I.P. Hartmanns Fantasi i F-mol for orgel, bæres altså enkekejserinde Dagmar ud af Roskilde Domkirke. De første skridt på vejen hjem til Sankt Petersborg. Forrest går som sagt oberstløjtnant i den danske livgarde Kim Christensen. Bagved går Alexej Popov, oberstløjtnant i den russiske præsidentgarde. Når de kommer til Rusland, så vil rollerne være byttet om, så går den russiske oberstløjtnant forrest.
Og bagved kommer så den danske kongefamilie og kejserinde Dagmars efterkommere. Og der kan man se, hofdamerne støder til meget hurtigt. Kejserinde Dagmar sagde jo i sin tid, inden hun døde, at hun gerne ville tilbage til Rusland, når Rusland igen var et frit land. Den store egetræskiste med kejserindens personlige fane, der er transporteret hertil fra Rusland, er nu på vej ud af kirken. Umiddelbart efterfølger regentparret. Derefter lige kronprinsparret, kan vi se her. Og her kommer altså ekskejserinde Dagmars kiste ud af Roskilde Domkirke. Og her kan vi se, at den kongelige livgarde har taget opstilling ude foran Roskilde Domkirke. 3. Her ser vi så den danske kongefamilie komme ud fra kirken. Og de skal nu ud og stå herhenne ved siden af kisten, mens den bliver sat ind i rustvognen. I øvrigt den samme rustvogn, der i sin tid transporterede dronning Ingrid, da hun var død. Man skal holde på hatten i dag. Det har med at blæse og være mærkeligt vejr hver gang nogle af de kejserlige skal begraves, tror jeg, fordi i sin tid, da Nikolaj II blev båret ud af kirken i Ekaterinburg, der stod det ned med regn fra nærmest en skyfri himmel, og her der blæser det. Der må være en øvre myndighed deroppe, der har en hilsen med. Det er så Kulikovski-familien, Nikolaj Romanov, bagved Rostislav-familien, og der den danske kronprins. I midten, Dmitri Romanov. Regentparret og prins Joachim og prinsesse Benedikte. Hun ser glad ud, dronningen. Ja, hun er tilfreds. Jeg tror, hun er meget glad for det her. Men også lidt vemodigt. Måske en smule vemodigt for tanken om, at nu tager kejserinden endelig afsted. Efter formiddagens mindehøjtidelighed her i Roskilde Domkirke, der blev Dagmars kiste kørt mod det indre København, mod den russiske ortodokse Nevski Kirke. På vejen blev kisten, så den kunne ses, kørt på en hestetrukken vogn hen til den russiske kirke. Anna, hvad er det, der sker på køreturen her i eftermiddag? Jamen altså, kejserinden bliver jo fuldt af gardehusarerne igennem København, som hun jo også gjorde dengang. Hun tog afsted i sin tid til Rusland. Og nu om lidt, så vil kareten køre forbi det gule palæ, som ligger uden for Amalienborg, som i dag er hofmarschalatet, sådan, hvor hoffets folk arbejder. Men det var der, kejserinde Dagmar voksede op som en lille pige. Så hun voksede ikke op på selve Amalienborg Slot? Nej, det gjorde hun ikke, fordi det var først, da hun var voksen faktisk, hendes far blev konge af Danmark. Så først der rykkede de ind på Amalienborg. Her er vi nu først på Christiansborg Slot. Hun kørte afsted fra Christiansborg Slot. Det var der, hun altså ankom til i den rustvogn, vi så, hun tog afsted fra Roskilde i. Og her er hun altså flyttet over på en hestetrukken rustvogn og bliver så med gardehusar-eskorte ført gennem København. De her på vej ned over Holmens Kanal og skal op over Kongens Nytorv og videre op mod Amalienborg, som du fortalte om. Det er meget typisk, altså, i hvert fald i den kongelige familie, og sikkert også i andre familier, at man, hvis man har mulighed for det, passerer forbi de steder, som den afdøde har haft kontakt med, eller boet, hvor de har boet eller vokset op. Så det er jo faktisk det, man gør. Sådan i ære og respekt?
Og det var jo ikke sådan en opvækst i sus og dus, som jeg har forstået det, hun havde der. Nej, hun delte jo værelse med sin søster Alexandra. Øverst oppe på kvisten havde de lille værelse, de 2 piger. Og der har vi det gule palæ netop, ja. Og det var altså, når tjenestefolkene havde fri om søndagen, jamen så må de 2 piger altså være med til at vaske op og gøre rent. Og så er vi inde her på Amalienborg Slotsplads, badet i sensommer solskin, og der har vi kongefamilien på balkongen. Og palæet, de står i, er faktisk Dagmars fars palæ, Christian Niels palæ. Så der boede hun også nogle gange. Og her kører hun så altså hen over Amalienborg Slotsplads, og derfra er der ganske kort vej hen til Alexander Nevsky-kirken, der ligger i Bredgade lige ved siden af. Det vil vi se lige om et øjeblik, når hun er drejet rundt om hjørnet. Her er det Marmorkirken. Og der ser vi så de meget smukke forgyldte løgkupler på Alexander Nevsky-kirken i Bredgade. Alexander Nevsky-kirken blev faktisk bygget af, jeg havde nær sagt af, men på foranledning af kejserinde Dagmar og hendes mand. Så de havde en kirke at bruge, når de var i Danmark. Og her blev der så forrettet en lille ceremoni, som man kan se på gaden udenfor. Der har været en række ceremonier i Alexander Nevsky-kirken i de her dage. Og man kan høre her, hvordan de russiske ortodokse præster synger ved siden af kisten, og hvordan en af præsterne går rundt og vifter med noget røg. Ved du noget om det, Tine? Ja, altså det er jo sådan en af de karakteristiske ting ved den russiske ortodokse kirke. Det handler om røgelse, man bruger også meget ikoner. Det er sådan en meget fysisk måde, Gud er til stede på, mener de ortodokse. Det er sådan en meget sanselig måde at dyrke sin religion på. Og de ikoner, der hang her i krypten her i Roskilde Domkirke, som hang ved kisten, de bliver i dag overført til den russiske kirke. Her er Nikolaj Romanov ved siden af Beatleston-familien, som også efterkommer efter storsfyrstinde Xenia, prinsesse og altså Olga. Er de nærmeste slægtninge de står til lige de med, og det er familier, der er kommet fra USA og fra England primært, Schweiz. Ja, og vi skal måske også huske at nævne, at kejserinde Dagmar faktisk har 12 nulevende slægtninge, som bor i Danmark. En af dem, prins Dimitri, som vi talte med, som lige nu er ombord på skibet med Dagmars kiste. Men altså efter den her ganske korte ceremoni ude foran Alexander Nevsky-kirken, der fortsætter sig her, kan vi se rustvognen videre ud mod havnen, ud mod Lange Linjekaj. Man kan se, at der er mange mennesker, der er mødt frem. Ja. Men det er jo også, altså det må man sige, det er once in a lifetime det her. Der bliver ikke sendt mange ekskejserinder afsted fra Roskilde Domkirke på sådan en tur her. Her ankommer så rustvognen med gardehusar-eskorte til Lange Linjekaj, og det er jo, må vi sige, sidste stop i Danmark for enkekejserinde Dagmar. Og jo helt dejligt at se, at så mange, undskyld jeg siger det, almindelige mennesker er mødt frem for at sige farvel. Selvfølgelig også for at se på de kongelige og se på de mange fine gardersoldater og vi kan se her, garderne, det er de samme 10 gardere, som følger hende hele vejen. Her har de så fået hat på, fordi nu er de jo udenfor. Og her er så kongefamilien og de nærmeste slægtninge. Og så bliver hun altså båret ombord på Esbern Snare. Et nyt fartøj i den danske flåde. Det er faktisk det er døbt så sent som i 2005. Og skal senere deltage i store internationale operationer. Og så er det en kongelig livgardes musikkorps, der spiller. Og det er Dmitri Romanov, der gik ombord først. Så kom hans kone, Dorit, bagefter, og så Paul Kulikovski. Og så var det, som de fleste nok kunne genkende, var det kronprins Frederik, som stod sammen med sin far, prins Henrik, inde på kajen for at tage et sidste afsked, et sidste farvel med den danske prinsesse Dagmar, der altså også blev kejserinde i Rusland